Come on. Line, er du klar, Anders? Søde Line, der er noget, jeg vil sige. Yeah. Dit singletid, den skal snart være forbi. Yeah. Hver mandag morgen, når du møder ind, er du stadig single. Line Pien, du mangler en fyr. En rigtig kæreste, et rigtig handyr. Som rigtig ved, hvordan man tager fat. Og ikke kun for en nat. Så Line, hør her. Der er så mange mænd, der vil røre ved din lem. Jeg hører her. Det lyder hårdt, men her et julekort. Line, kan du høre mig? Du har været så sød i år. Er der nogen til dig? Du har pæne øjne og lækkert hår. Hør hver mand her i Nordjylland. Line har en god forstand, og hun er klar til leg. Ring, hvis Line lyder som en for dig. Der er næsten tale om død i den anden. Så kører vi! 1, 2, 3, kasser! En flot brunette med de vildeste lyster. Ja. Og hun har også byens flotteste bryster. Anders! Kan lige at rejse til Alanya afsted. Drenge vil I med. Åh nej! Job ved Premier IC Administration. Har været istid i hendes tissekone. Nej! Mangler en fyr, der hende vælter, så tissekonen smelter. Det er en datesang. Datesang. For Line, ensom, tag nu og hør på min datesang. Datesang. Hjertet siger klik, og Line trænger til. Woo! Line, kan du høre mig? Du har været så sød i år. Er der nogen til dig? Og du har pæne øjne og lækkert hår. Så hør hver mand her i Nordjylland. Hun skal ud af Tinderland. Og hun er klar til leg. Ring, hvis Line lyder som en for dig. Det var dit julekort, Line, fra Rita. Ja, tak. Jeg må også have det.